Den takes you for a spin. Aula c'est magnifique. Og det er altså så længe siden, at det her udtrykket sponsor, det var ikke opfundet. Eller supporter. Det ord, det findes slet ikke. Dengang der fik man gaver. Jeg kan ikke rigtig se forskellen, men og så var der også det her med max puls og puls og tærskeltræning. I gamle dage, der var det sådan en dørtærskel, som man skulle ligesom ind ad en dør, men nu er det meget avanceret. Det er tærskel. Og i 59, så fik jeg, det var altså ikke en sponsor, jeg fik en gave. Det var de her håndsyede skøjter, som jeg gik på i dag. Oscar Mathisen-model på Jonstorvet i Oslo. Der var der sådan en sportsforretning, som hed Oscar Mathisen. Og det, jeg tillod mig at tage dem på i dag, for jeg har ikke andre. De klapper slet ikke. Selvom jeg tager gerne imod bifald.